Og der er ikke nogen, der nævner, at jeg hedder Tony. Hold on. Hey, giv mig. Og chat, nu starter jeg jo med at... Det er bedre end jeg. Yeah. Hov. Jeg er ikke den samme mere. GG. Fremme ved uheldsstedet, og passagererne i bilen springer ud for at se, hvad der er sket med førerne. Firen! Firen! Ej! Nej! Hvor skal vi i byen? Jeg er stiv i dag. Jeg tror... Og så er det flue. Og så en lille tiramisu. 10.000 skridt. Og så er man ekstra produktiv. Men det er det der med, at man... Jeg vil simpelthen ikke kunne fjerne nogle af de maler på. For ja, jeg har også været typen, der lige har været lidt ligeglad.
Jeg bliver lidt i tvivl, om jeg skal til lægen, ikke? Puha. Okay, klar igen. En ny sko. Hvad? Vi skal have en ny sko. Så en lille brud der. Det kan bare ikke med det der. Fra det var fra Jonas. Så er alt det, man kan spise og drikke. Skal du gå ind eller hvad, Mathias? Ja, undskyld, jeg lige laver pølsevenner. Øj, det kan jeg altså ikke gøre. Det er bedre, I kigger den vej, end I med ind og træner. Hvad fanden? Jeg synes nok, jeg hørte noget. Ej, hvad var det? Ej, skal hvad det? Ej, der var en frø herude. Jeg tænker bare sige til dig som en lille hævn. Ej! Det er fandme noget svir. Ej, men det er jo fucked up, seriøst. Demon turned mom into a vampire to save my life. It's absolutely. Jeg siger det, fordi det er nemmest. Det er ikke derfor. Du rører mig ikke. Det er, at selvom du ikke får så får du alligevel lidt et skjold. Fordi du kan Har du fortalt lidt over? Connies rumsteg til. Kraftede med klammen knude. Øj. først mistede i jeres, så tabte I dysten. Ja, jeg synes aldrig, det bliver det. Ej, hvor er du fandme derude. Ved du, hvad det skulle være? Det er det eneste, jeg havde sagt, som der gav mig klap på skulderen og sagde, nu gør vi fandme godt og sådan der. Så det er meget sjovt, at det er på ryggen. Nej. Skal han knive? Det var sgu da ikke mig. Hvad fanden var det? Kom, må jeg se, du ligger fladt nu på jorden. Ej, ved du hvad? Sexet. Ligger fladt nu. Det gode er, at jeg kan nyde den. Emily. Hvor er Maria? Hun kan ikke lide det. Nå. Hun har brug for ro. Vi har været til fødselsdag i går og sådan noget. Det var der ikke nødt at slå. Ingen kan høre det. Så når folk lige render rundt, skal du